Ikke bare på banen, men også på tribunen måtte man kigge langt efter AGF's kulturbærer og angrebsfyrtårn Peter Gravlund, som plejede en potentielt karrieretruende akillessehneskade hjemme i privaten. I Aarhus frygter man for, at man har set det sidste til talismanden, som med fantastiske 93 mål i 200 kampe har nettet flere gange for de vige end Søren Larsen og resten af AGF-truppen tilsammen. For det er ikke fordi, at aftagerne til Gravlund står i kø. Georgeren David Daftarjani er formentlig ude af resten af efteråret med en skade, og den 20-årige islænding Aron Johansson hedder efterhånden nærmest ufarlig til mellemnavn. Johansson har været på banen i samtlige AGF's 14 Superliga-kampe, uden at score et eneste mål. Havde Gravlund for eksempel klappet dette strålende oplæg fra Søren Berg ind? Det tror jeg nok. HB Køge fik ikke mange point holdet sidst var i Superligaen, men de sjællandske prygelknapper hentede alligevel både en sejr og en uafgjort mod AGF i tre kampe. I dag angreb bundholdet også kampen i Aarhus med respektløshed, både Nikolaj Madsen og her Lasse Kronborg kommer tæt på. I den anden ende sukkede tilskuerne højlydt og drømte måske om Peter Gravlund, når Aron Johansson og Søren Larsen demonstrerede uskarphed. Men frustrationerne kom ikke til at hænge længe i luften over Aarhus, for efter en halv time spil storkikser Køgeanfører Thomas Guldborg. Søren Larsen takker 1-0 AGF. Man forstår, hvorfor HB Køge ganske suverænt tager Superligaens mest utætte forsvar. De ukulige gæster knoklede dog fortsat på. I Bo Storm og her Adeola Runsewe havde sjællænderne to lyntog, som modsat DSB's går til tiden. Runsewe tvinger det bedste frem i Steffen Rasmussen. AGF-målmanden stod en stor kamp. HB Køge sad på det meste af spillet, og gæsterne havde også de fleste chancer, men AGF var closed. Og efter en time sænker landsholdsangriberen Søren Larsen for alvor HB Køge. 6. Superliga-træffer fra Lune Larsen, så er han oppe på siden af Peter Gravlund. Fint oplæg fra Søren Berg også. AGF brillerede på ingen måde mod HB Køge. Aarhusianerne er dog også kraftigt hjemsøgt af skader. Holdkortet kunne cheftræner Peter Sørensen ikke engang fylde ud. Og på det stod der ganske ubeskrevne navne som Jens Jønsson, David Skjertlatse og Emil Sjæl. Og kredit til AGF for trods alt at kunne håndtere HB Køge og sikre sig de tre point. Der er ikke mange pletter på de viges renommé for tiden. Holdet er ubesejret i 10 Superliga-kampe. Til med har AGF ikke tabt på hjemmebane i et helt år. Men den statistik havde et marginalt bedre hold end Superligaens ringeste, altså smadret i dag. Ja, jeg synes egentlig, det er udmærket. Holder dem rimelig godt fad, vinder 2-0, så det er jo fint nok. Du scorer 2 i dag og er oppe på 6, ligesom Peter Gravlund, og Peter Gravlund er nu væk resten af sæsonen. Det sætter vel også et stort pres på dig, du skal blive med at score. Det er klart, jeg er godt klar, når Peter han ikke er her, så kræver det lidt mere af mig, og det er egentlig fint nok. Du skal selvfølgelig ikke have skylden for alle dårligdommene, men er det lidt typisk, at I spiller fin fodbold, og så sker der sådan et eller andet mærkværdigt i de kampe her? Ja, det vil jeg sige. Det har sådan set været symptomatisk for det meste af sæsonen. Vi har været fint med at have fine chancer, men jeg er simpelthen for dårlig til at lukke af noget bag. Og i dag der var det så mig, der dummer mig. Så sådan er det jo.